Jeg vil fortælle jer om organisk kemi. Det tager faktisk sit udgangspunkt i grundstof nummer 6, som er kulstof. Som er et stof, der kan danne sindssygt mange organiske forbindelser. Her har jeg faktisk tegnet et kulstof. Det er grundstof nummer 6. Der er 6 protoner i midten. Der er 6 elektroner, som fordeler sig sådan, at der er 2, der er lyserøde, der ligger i K-skallen. Og så er der 4 lyseblå i L-skallen. Der er endvidere 4 huller, hvor der kan komme elektroner ind, så den her skal bliver fyldt op efter oktætreglen. De lyseblå kalder man for valenselektroner. Det, at der er 4 huller, det kan fyldes ud med mange simple regnestykker. Det var oktætreglen. Man skal have 8 i en skal. De 4 lyseblå kaldte man 4 valenselektroner. Og det 4, det kan man jo få ved at sige 3 plus 1, 2 plus 2, 5 minus 1, 6 minus 2 osv. Et udtryk for, at man på mange måder kan sætte ting sammen med kulstof. Et af de simpleste atomer, eller det simpleste atom, eller det simpleste molekyle, skal jeg sige, i den organiske kemi, det er metan. Metan består af et kulstof i midten, de 4 valenselektroner, og de 4, der bliver fyldt op, de kommer fra hydrogen. Det hernede kalder man en strukturformel. Man kan også det kemiske formel skrive CH4. Og jeg kunne have tegnet, eller jeg kunne have bygget en CH4 som molekylemodel hernede med kugler. Det næst simpleste stof, det er etan. Det består af 2 kulstoffer. Og så er der 6 hydrogener. Derfor må stoffet hedde C2H6. Jeg kunne have bygget, det har jeg ikke gjort. Det er faktisk det oldgræske tællesystem, der ligger til grund for alle de her kemiske stoffer. Metan, etan, propan, butan, pentan, hexan, heptan og oktan, nonan, dekan og så videre. Det var de simpleste 8. Og de går igen og igen og igen i den organiske kemi. Og derfor er det vigtigt, at man kan tælle. Fordi så kan man navngive de forskellige stoffer. Metan, det er CH4. Etan, det er C2H6. Og så videre. Det er faktisk sådan, at det er C'et, antallet af C'erne, det ganger man op med 2 og lægger 2 til. Så hvis jeg siger C4, så ganger jeg op med 2. 4 gange 2 giver 8, og lægger 2 til, så har jeg 10 H'er. Sådan er det for alle alkener. Der findes flere forskellige former for kulbrinter. Kul og brint er gået sammen. Der findes nogle, der hedder alkaner. De har enkeltbindinger. Så findes der nogle, der har dobbeltbindinger. De hedder alkener. Og så findes der nogle med trippelbindinger. De hedder alkyler. Der var en fejl. Der skulle have stået alkyl. Etan, C2H6. Den er tegnet her. Hvis jeg erstatter den ene af bindingen og laver en dobbeltbinding, så får jeg eten. Bemærk, at navnet ender på en og ikke på an. Det er forskellen navnemæssigt på alkaner og alkener. Og der skal være 4 streger ud fra hvert kulstof. 1, 2, 3, 4. Så er der fyldt op. Så er der kun råd til 2 H'er hernede. 1, 2, 3, 4. Så er der kun råd til 2 H'er her. Så derfor er stoffet for alkener og for eten C2H4. Det her stof, etengas, det er faktisk et meget anvendt stof til bananer. Det er en banangas. Når man plukker bananer over i Sydamerika, så er de hårde, så er de grønne. Så skal de bare modne. Nu skal de bare modne.
Men man plukker dem, mens de er grønne, og pakker dem ned og sender dem til Europa. Fordelen ved at plukke dem, mens de er grønne, og pakke dem ned i noget mørkt, det er, at når de er hårde, så kan de ikke få brune pletter. I ved godt, bananer de får brune pletter, bare man skubber lidt til dem, når de er gule, og så er der ingen, der gider spise dem. Men når man sender dem, så sender man dem, mens de er grønne. Så kan de godt tåle at få stød uden at få brune pletter. Natten før, at bananerne skal i butikken, så lægger man dem ind i en stor container, hvor man lukker et tengas ind, og et tengas får bananen til at modne over en nat. Når man kommer næste morgen, så er alle bananer gule, helt uden gule pletter, eller brune pletter. Det var en måde at anvende gassen på. Smart. Etyn, den har en trippelbinding. Og igen, hvis man tæller rundt omkring kulstoffet, så skal der være 4 sorte streger. Og der skal være 8 elektroner i elskallen. Det er der her. Derfor kommer etylen til at hedde C2H2. Her er der lige så mange H'er, som der er C'er. Så er der 2 begreber, der hedder cis og trans. Cis og trans. Cis betyder til samme side, og trans betyder til modsatte side. I kender faktisk ordet trans. Transvestit. Og i andre sammenhæng, nu kan jeg ikke lige komme på den, men i andre sammenhæng, der bruger man trans for noget, der er modsat. Cis betyder til samme side. Og det kan man for eksempel bruge ved det her stof. Her har jeg 1, 2, 3, 4 kulstoffer. 4 kulstoffer, så er det metan, etan, propan, butan. Nå ja, butan, men nu er der en dobbeltbinding, Helge. Så er det ikke en alkan, så er det en alken. Så må det være buten. Buten, den kan gå op sådan, så går de til samme side. Det her er en cis-buten. En cis-buten, fordi de yderste de går til samme side. Modsat det næste, som er en trans-buten. Der har jeg dobbeltbinding her i midten, men så kan kulstoffen gå ned, og det kan gå op. Så går de altså til hver sin side. Det kalder man for en transbuten. Det er 2 stoffer, der ligner hinanden meget, men der er nogle ganske få forskelle i smeltepunkt, kogepunkt osv. Men stoffet, det hedder C4, H8. Nej, H10. Nej, H8, undskyld. Derudover så kan man lave nogle kulbrinter, hvor man får alkohol eller nogle syre ud af det. Et alkohol ender på en OH-gruppe, og en syre ender på COOH. Man taler også om, at det er en fedtsyre. Fedt i organisk sammenhæng er nemlig sur. Så fedt er en syre med en pH-værdi under 7. Man kan også have aminosyre, proteiner og aminosyre. Og en aminosyre, der har man en lang kulstofkæde, hvor der selvfølgelig er en masse hydrogener sat på. Men derudover så har man en OH-gruppe, fordi det er en syre. Nej, det er et alkohol, og det er en H2-gruppe, der gør, at det bliver en aminosyre. Så er der nogle navneregler omkring organisk kemi. Her har jeg 1, 2, 3, 4, 5 H'er i en række, og så er der et H, der sætter på kæden. Ja, tak fordi du rettede mig. Det er selvfølgelig 5 C'er og et C, der sætter på kæden. Når der er 5 C'er, så er det pentan. Metan, etan, propan, butan, pentan. Så det er en pentankæde. Men på nummer 2, der sætter der en kulstof, hvor der også skal knyttes nogle H'er til. Det stof her kommer til at hedde tometylpentan. Tometylpentan. Pentan, fordi der er 5 på rækken. Og på nummer 2 af C'erne, der sætter der en metan.
Men når metan bliver sat på som en sidekæde, så siger man ikke metan, så siger man metyl. Så ender navnet på y. Så derfor her det her stof 2-metylpentan. Sidegruppernes navne ender på y'en, altså metyl, etyl, propyl, for eksempel. Næste gang, der skal I have en prøve. Og det skal I forberede jer på ved at sørge for at læse det kompendium, I har fået. Jeg er klar. Opgaverne ligger her og venter på jer. Det var mit lille foredrag. Nej, jeg mangler lige at sige den sidste. Fedtsyre. Fedtsyre, det er en COOH-gruppe. Det kalder man for en fedtsyregruppe. Her skal man bemærke, at det er en kulstof, der laver en dobbeltbinding til ilt og en enkeltbinding til ilt, og har en H i gruppen til sidst. Det var mit foredrag. Vi kan slukke.